I dag lærte vi om vigtigheden i at tage et ansvar og tage sig af vores medmennesker. Hvis du har en ven, som behøver hjælp, som har problemer, så gør, hvad du kan for at hjælpe. Fordi, som vi så i dagens episode, lige meget hvor stort problemet er, så kan et enkelt menneske være en god hjælp. Vi ses.